Hvornår er livreddertårnet bemandet? Jamen, det er bemandet fra 11 til 19 hver dag i sommerferien her. Vi startede i mandags den 29. juni, og så kører vi frem til den 23. august. Hvad gør man før klokken 11 og efter klokken 19? Jamen, man skal selvfølgelig vurdere forholdene og så følge de 5 baderåd. Men det skal man også gøre i den tid, hvor livreddertårnet er bemandet. Så det gælder om at opføre sig fornuftigt, følge baderådene. Vi har en hjemmeside, der hedder respektforvand.dk, hvor man kan gå ind og se baderådene og få noget rådgivning om det, hvordan man skal forholde sig. Men vi vil selvfølgelig gerne have folk i bader i det tidsrum og i det område, hvor der er livreddere, for så har vi den ekstra sikkerhed, at vi kan gribe ind, hvis der sker noget. Hvor stort område dækker I? Vi dækker et primærområde, som vi markerer. Og der kan I se, vi har nogle livredderflag, som er rød over gul, som betyder, at der er livreddere. Og der vil vi gerne have folk, de svømmer mellem flagene, bader mellem flagene. Og det er maks 150 meter på hver side af tårnet. Men vi vurderer det sådan efter forholdene, at hvis vi synes, vi har svært ved at overskue det, så snæver vi dem ind. Hvad har I af udstyr? Vi har iltudstyr, så vi kan give folk ilt. Der er meget, der har brug for, hvis de har været i sådan en drukneulykke. Og vi har en hjertestarter, så vi kan genstarte hjertet, hvis de har fået hjertestop. Og så har vi noget almindeligt førstehjælpsudstyr, vi kan behandle dem med. Det er sådan til førstehjælpen. Og så har vi vores båd, så vi kan komme hurtigt ud. Og vi har også nogle boards, vi kan padle ud på. Det er afhængigt af, hvor hurtigt, eller hvor langt ude folk ligger, og hvordan forholdene er. Hvordan vi hurtigst kommer ud. Jeg så, I havde øvelse før. Kan du fortælle om, hvordan foregår så en øvelse? Ja, det kan jeg godt. Vi sidder sådan set på vores post, som vi plejer at gøre, og holder opsyn med vores primærområde. Og så sker der det, at instruktørerne, som kommer i en anden bil, de kommer og prøver at lave sådan en overraskelse, hvor de svømmer ud og svømmer ind i vores primærområde, og så markerer de, at de er i havsnød ved at række armen i vejret. Og så skal vi selvfølgelig, så gør vi det ligesom vi ville gøre, hvis det var en skarp aktion, hvis det var en rigtig redningsaktion. Og vi rykker hurtigt ud, tager vores udstyr med, vores førstehjælpsudstyr. Og vurderer, om vi vil alarmere, hvis det er en, der ligger i overfladen, så prioriterer vi at komme hurtigt derud. Og hvis det er en, hvis vi får en melding på, at der er nogen, der er gået ned, så vil vi alarmere med det samme. Men ellers har vi telefonen med, så vi kan alarmere lige så snart der er brug for hjælp til eftersøgning og brug for ambulance. Og så når vi kommer ind igen, og vi har hentet personen der, som vi gjorde her i dag, der lå en person i overfladen, så starter vi på førstehjælp og behandler patienten, mens vi venter på ambulancen, som vi har alarmeret, kommer frem. Send dig op efter ambulancen. Kom op ad redningsvejen, op forbi hotdogvognen op. Ja, der går jeg op. Hvordan opfører folk sig både på stranden og i vandet? Jamen, de fleste folk
opføre sig fornuftigt, og de vil jo gerne opføre sig fornuftigt. Det er der, hvor man ikke tænker over, at der er et eller andet, der kan være farligt, og det bliver rigtig farligt. Og der vil vi selvfølgelig gerne gå ind og være med til at vejlede os. Livredning handler jo ikke kun om at komme ud hurtigt og redde folk. Det handler også om, at vi er med til at overvåge et område, men også at vi kan være med til at skilte og advare og sige, at vi vil gerne have, at I bader her, og der er andre områder, hvor vi synes, det er en rigtig dårlig idé at bade. Og så være med til at uddanne folk på stranden til at opføre sig fornuftigt, sådan at man, hvis der er fralandsvind, som vi har haft de sidste par dage, man undlader at tage flydemidler med til stranden, fordi så blæser de bare derud af. Og så er det ikke altid, man lige umiddelbart kan vurdere, om der er nogen på. Og så kan vi aktivere diverse redningstjenester og bruge en masse ressourcer på det. Men hvis der ligger en person på, så vil det selvfølgelig så hellere rykke ud en gang for meget end for let. Så derfor lad være med at bruge sådan nogle flydemidler der, hvis der er fralandsvind. Og så kend de lokale forhold. Tjek altid vinden og hvordan strømforholdene er, før man går ud og bader, og spørg nogle af de lokale, og spørg endelig livredderne om det. Det er en rigtig god idé. Hvordan kan man selv undgå farlig opførsel, både på stranden og i vandet? Det kan man gøre ved at følge de 5 baderåd. Man kan lære at svømme, og så kan man lade være med at bade alene. Så har man altid en, der kan hjælpe en. Man kan altid få, hvem som helst kan få det dårligt, og havet kan jo komme bag på alle. Så man har en, der kan hjælpe en. Så er det med at kende og undersøge, hvordan forholdene er den dag, hvordan vinden og hvordan strømmen er. Og så kende de lokale forhold, spørg nogle af de lokale, spørg livredderne. Og så børn, de må aldrig bade alene. Så det er de ting, man kan gøre sådan umiddelbart. Og så selvfølgelig netop forhøre sig, spørg livredderne og få orienteret sig, hvad kan være farligt her, og hvordan undgår vi det.